så passer ret ikke, for Jørgen passer kun den vej, når jeg står sådan her. Hvis han har sådan der. Så når vi får tråd på det tredje, skal vi overveje lidt mere. Okay. Det er en barsel med næsen. Det her kast, nu laver vi rebet, som var det til ubold på ryggen og hoften. Godt lige igennem. Men vi skal jo godt sådan stille og roligt have greb. Ruller lidt fra noget tilbage. Lige bedre så. Kom op. Det kan sætte af på nakken, så vi kan sætte nakken. Ja, det er det. Okay, det er det. Og så sætter jeg af.